6. juli-komiteen, Garnisonen og Fredericia Kommune har fulgt situationen med covid-19 tæt og har på baggrund af regeringens udmeldinger og gældende retningslinjer og situationsbilledet besluttet at gå videre med et program, der nærmer sig det normale. Det er dejligt, at vi kan byde velkommen igen til 5. og 6. juli-festlighederne. 6. juli-komiteens program gennemfører med visse begrænsninger, så vi overholder alle de restriktioner, der er gældende i øjeblikket. Det betyder, ja, publikum kan måske ikke se så meget af det, men det betyder, at vi har fuldstændig styr på, hvem der deltager i processionen, og at vi også sørger for, at vi overholder de retningslinjer med god afstand og også tager hensyn til hinanden undervejs. Og så opfordrer vi også alle til, at hvis man er i tvivl, jamen så lige lade sig teste før og efter. Så, og det er kun ved sådan særlige lejligheder, hvor vi har indbudt gæster, at vi jævnfører også reglerne og restriktionerne, jamen så kræver vi selvfølgelig de ting, der skal til der. Vi har fakkeltog og procession som de store dele, og som det, der faktisk var kritisk indtil, ja, de restriktioner, som er lempet her per 1. juli, i realiteten gør det muligt, at vi kan gennemføre de ting. De andre elementer med kranselægning og så videre, som vi jo også gennemførte sidste år i begrænset omfang, jamen de kan godt lade sig gøre. Normalt så holder vi jo kun et planlægningsmøde i april måned, men vi har i år holdt 3 Zoom-møder, hvor alle cirka 30 aktører har været med og bakket fuldt op om planlægningen, således at det kunne lade sig gøre med kort varsel at få gennemført det hele. Så det er vi rigtig glade for.